confess, Father, I confess, 'cause I've been living wrong. I know. Og den her challenge skal være en yoga-challenge, hvis vi kan, ikke? Så ja, lad os bare komme i gang. Okay, første billede er... Og vi har lige en til at vise billedet. Jeg er en typ. Ej, det kan jeg ikke. Nej, I skal prøve. Okay. Okay, det står nederst. Vent, jeg kan ikke se det. Ja, vent lige. Jeg skal lige tjekke. Okay, jeg står sådan her. Mille! Mille! Jeg skal have mine fødder op. Nu! Jeg tror, jeg dør nu! Okay, vi prøver igen. Kom nu. Jeg tror, fordi madrasser er her. Helst vil det være den der. De kysser din lort! Jo, de gør. Nej, det gør. Er det en dreng? Kom nu tilbage til kameraet, jo. Ej, den laver vi altså ikke, Mikkel. Find en anden. Mikkel. Ej, I skal lave dem. I kan ikke lave den. Vi kan godt. Du kunne ikke engang lave den anden. Ja, vi skal prøve. Okay, så finder jeg en anden en til. Ja, den der. Nej, jeg finder dem, jeg finder dem. Okay. Du kan også følge min Instagram og min Snapchat. Ej, det er nemt, jo. Kom med det. Ja, I skal længere ned. Og du er sådan her. I skal stå sådan her. Og med samlet ben endda. I skal Skal jeg starte med at gå nu? Hvad er samlet ben? Samlet ben? Ja. Okay. Hvorfor er alt så svært? Okay, vi fik et point. Ja. Hvorfor? Vi gjorde det. Lem. Ja. Jeg skal selv komme derop. Ja. Ja, Mikkel hjælper dig far. Au, Mille. Du kan sgu da ikke bare sparke ud. Fordi du er ved at slippe mig. Okay, vi prøver igen. Altså, jeg var ved at holde dig. Nej. Skal jeg stå? Okay. Jeg kan ikke. Må jeg lige se den igen, Mikkel? Hvordan kan Jeg skal ikke sådan her. Mille, kom. Nej, det er fødderne. Du står sådan her med fødderne. Her. Og så fødderne sådan der. Nå, det er nemt. Det har jeg lavet nu. Du skal stå op sådan der. Hvad? Sådan der. Det kan jeg da ikke. Det er sådan noget gymnaster kan. Det kan jeg ikke på madrassen. Det kan du ikke lige meget hvad. Kan jeg se mig? Hvad skal den her? Og så skal mine ben. Kan jeg ikke bare godt sådan her? Jo, så skal dine ben den vej. Ej, Mikkel. Jo. Mikkel, vi er ikke professionelle. Okay, så får vi en anden. 1, 2, 3. Nu ikke mere. Okay, det kan jeg også, Mille. Vi får et point, så. Okay, hvad er det klar? Okay, jeg gør det over. Det er 3, 2, 1. Nu! Hvad synes du benene op? Nå ja, 3, 2, 1. Billede! Okay, sådan der. Vi gjorde det. 2 point på til os. Kan vi klappe det der? Nej, nu bestemmer jeg. Ej, Mikkel. Kom, vi gør det alligevel. Kom, okay. Ja. Så skal Skal I I lige se. se noget sejt, vi kan? Vi gør det på den retarderede måde. Vi skal prøve først. Nej, vi skal
Nej, vi skal prøve at få den stille. Kan det hænge på det? Mille, det skal vi kunne. Okay, vi gør det. Mille! Vi siger, det er min skyld. Det er ikke min. Du sparker mig tilbage. Den her. Den er nem. Ja, shit, den er nem, så gør I det jo ikke. Så. Jeg skal strække. Du skal strække dig, Mille. Mille, jeg tror, Du skal det være er helt godt glat. for din lov. Den anden vej. Skal vende den anden vej. Hvorfor? Fordi mit hoved kommer ind i kameraet. Det er jo ikke så pænt, hvor højt mumser sidder i det kamera. Den anden vej. Kom her. Ja. Hvad? Så her. Stræk, Mille. Du skal bare strække. Jeg kan ikke trykke ned der, Mille. Mille, jeg tror på din lov. Nej, men det er ikke noget meget her. Jo, så lander i dit hoved. Nå, sådan min mave. Men du kan ikke trække væk, jo. Mille, gør det nu ordentligt. Er det på den her video, ikke? Mission completed! Vi gjorde det. Ja, okay. Nej, gå ikke til os. Completed! Men Mikkel, hvad? 4 point. Nej, jo, ja. Okay. Det var alt for den her video. Vi håber, at I nød den her video, og så må I gerne subscribe, kommentere, abonnere, Og se vores like. andre videoer. Okay, vores Instagram, Musical.ly, follow det hele lortet. Det ligger hernede, ikke? Det bliver beskrevet nede i beskrivelsesboksen, hvor jeg skal gå ind og følge Mikkels kanal. Den bliver også beskrevet nede i beskrivelsesboksen. Så jeg vil gerne sige en tusind tak, fordi I gad så med.